I'll show you how to kiss them. I'll show it to you. I'll show it to you. Yes, this is how to kiss. Velkommen til kanalen. Det er min fede dag. Klokken den er sådan, jeg tror 10 minutter over, kvart over 12 den 16. december. Det er min fødselsdag. Jeg har lige været over det Philip i Ringsted, fordi han har været til skruedag i dag. Og så skal jeg være på arbejde. Ja. Så nu har jeg fødselsdag, og man kan have en gave til mig. Jeg har gaver til dig. Du har gaver? Flere, som i flere gaver? Gaver. Men i hvert fald, jeg skal faktisk på arbejde i dag også. Vi holder åben i dag. Og så, men det er først, når jeg har sovet. Jeg skal faktisk sove og redigere en video, og så skal jeg sidde på arbejde. Men inden min kæreste falder i søvn på gulvet igen. Det er aldrig sket. Nej, aldrig nogensinde. Det er så gulvet, så se min sidste video. Filmede jeg sov på gulvet? Nej, filmede det ikke, men jeg fortalte, at du har sovet på gulvet. Jeg tror, du har videoen, inden huset kom. Ja, jeg har så ikke fået det endnu. Fordi jeg kan ikke komme op på gulvet. Det er varmt, der er frosset hele dagen, det er værkt, der er ikke gulvet. Det er fordi, jeg skal have et gulv, jeg skal bare have gulv. Nej, du ødelægger jo vores gulv, når det er. I kan se det her. Her en anden dag, der kom vi hjem, og så min kæreste, han var super awesome og havde rigtig mange ting i hænderne og sådan noget. Og så havde han puttet en flaske i hans lomme på hans jakke, og så faldt den ud. Flasken gik ikke i stykker. Heldigvis, fordi kvalitetsøl gik ikke i stykker, men det gav os gulv til gengæld. Det var en god øl. Det var en god øl. Vi drak den i bitterhed. Skal jeg gave, skat? Ja. Et takker. Ja. Nej. Det er sådan et bord, man kan have udenfor. Det er et pakkebord til at pakke ting sammen, som man kan klare sammen. Det er et pakkebord. Åh, oh, fedt. Det er sit lager, som du kan pakke ting, og du kan klare det sammen, og du kan bruge det, så det ikke står fyldt. Nej, hvor fedt. Ej, det er faktisk ret glad for. Og så er der gave nummer 2. Nej, en hylde mere. Nøjagtig mansion, du har derinde. Ej, du ved godt, jeg kan lide at tænke matcher. Hvor er det god, skat. Og så er der gave nummer 3, Chanka. Gav nummer 3. Så er der en hylde mere! En hylde mere til min webshop! Altså, det både matcher og er synkront! Ej, hvor lækkert! Bygger du dem så også? Nej! Det var et mareridt at bygge det sidste gang. Jeg byggede også en til arbejdet på et tidspunkt i Slagelse. Jeg var fast med, hvor det var. Det var spændende i hvert fald. Men det kunne hun sove efter. Men, nej, hvor fedt! Så når sofaen kommer væk derindefra, så kan jeg have plads til det. Det der var svært at skaffe. Ej, det er jeg så glad for. Og så er den heller ikke for stor. Det er jeg glad for. Dejligt, skat. Jeg elsker dig. Nu har jeg sovet. Jeg er faldt i søvn. Jeg er meget, meget træt. Jeg er lidt forsinket. Jeg skal på arbejde nu, så jeg skal skynde mig. Så derfor bliver det bare sådan hurtigt. Jeg er bare til arbejde, så vi ses om 5 timer. Så hjem efter de 5 timer på arbejde. Skønt! Jeg skal bare lige have mit lær, hvor jeg har min bunketing. Det skal jeg lige have ryddet lidt pænt, så vi skal have nogle ting ud, og vi skal have nogle nye ting ind på den nye lær. Så det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget. Også fordi at jeg ved, at der er nogle ting, der kommer til at komme her til nyår på nye workshop også. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Men ja. Det her det er rummet, og det der det er sofaen, der skal væk herfra, så jeg kan få derover, kan jeg få lagt nogle ting og sager op. Pakkebord og sådan noget. Ej, Nemo. Nemo. Åh, jeg glemte at lukke den op i går. Hvad er det her? Makeup wipes, håber det. Jo, Miracle wipes. De er så gode, jeg brugte dem sidste år. Virkelig, virkelig gode. Jeg vil bare gå og have sådan en kasse fyldt med dem her. Det vil jeg elske. Men i min første dag, hvad er rituals? Hvad er rituals til mig der? Jeg lys mere. Jeg kan faktisk... No! Jeg er glad for de her lys. Jeg synes, de er virkelig fede. Og jeg kan godt lide dem. Det er lækker, og jeg kan vide, om der ikke er også en af nummer 23. Det er sjovt, hver gang jeg filmer, der får jeg stort set altid lys. Men jeg kan godt lide dem, det er meget søde. Jeg tror nok, der er 4 i alt eller sådan noget. De dufter vildt godt. Og
Jeg har også en gave her. Altså, jeg står og har min gave af hende senere. Nej! Prøv at se! Ej, det er sødt. I want for Christmas is you. Ej, hvor fedt. Og den er så blød. Sjovt. Og så prøv at se her. Den her fik jeg på arbejde i dag af min nye kollega. Det er vildt sødt af hende. Det er sådan en, det er nøglerhånden, fordi at jeg sagde, at hendes var rigtig flot. Og så må man ikke huske, at Nadia fra min tidligere butik, hun har givet mig en middag, eller sådan en dag, meget hende dag. Så jeg har fået sådan en meget hende dag, og så har jeg fået nogle rigtig lækre ting fra Slagelse af også. Det var jeg var der gav det mig sådan et Hunkemøller gavekort, fordi igen, de ved, at jeg bruger Hunkemøller rigtig meget. Og så gav de mig noget slik og den Red Bull, så det var også meget sødt. Sådan der, nu er jeg klar. Jeg har lige lavet en video, hvor jeg har lagt makeup. Så det er rimelig interessant at se, om jeg overhovedet kommer til at lægge den ud. Jeg har lige lavet sådan en, der hedder Get Ready With Me, hvor jeg skal afsted. Så måske kommer en video med det her look. Ja, jeg ved det ikke. Det kommer ind på, om jeg virkelig bare er lort til det. Det ved man ikke. Måske lidt. Nå, det kommer virkelig an på, om jeg har bare lige noget lort i det. Men det er affedet i aften. En Versace blazer, rigtig lækkert. Den her, den er fra Only A, og det er bukserne også. Og de her sko, seriøst ikke, hva'? Skal I tage håndvasken? Prøv at se de her sko her. Jeg er lykkelig. Overdrevet lykkelig over de her sko her. Fordi dem har jeg fået. Dem har jeg fået af Sisse. Legit, Sisse har købt de her til mig. Og det er Skechers. Og Skechers er bare nice. Vi var inde og kigge på nogle sko sammen. Fordi hun skulle have en sko, og så så jeg dem her, og så var jeg sådan lidt, oh my god, se det her, men det var et halvt år siden eller sådan noget, det var i sommer. Og så var hun sådan, ja, det var rigtig fint, og jeg havde kigget på den og overvejet det. Okay, nu står jeg bare oven på noget vand, så det er som om jeg har pisset i bukserne og sådan noget. Jeg er så glad for det, mand, jeg er simpelthen så glad. Nu er vi på kron, på Reals kron. Ej. Du kan ikke få din anarkist i dag. Vi kommer op på kronen, og det er så hyggeligt. Så er altid tæt på køkkenet, så vi kan snakke med Jens og dem, der er derude. Prøv så stor bøf her. Ingen fedt af en bøf her overhovedet. Det er pure kød. Så har jeg også fået dessert. Super lækkert. Og vildt hyggeligt. Her sidder Julie, vores tjener. Og ham, der laver pandekerne. Han har også lige givet mig en hel kande kaffe. Hvad er det, jeg tænker? Jeg sidder Jens. Det er som at være ved et familiebord her. Det er ejer, der sidder herovre, ja. Det er så hyggeligt her altid, hver gang man er oppe. Og vi lige kom hjem, hvor I kan se, at juletræet ikke er pyntet endnu. Men der er flot lys på. Det er for Nemo. Der er kommet lys i juletræet, men det er ikke pyntet endnu. Det gør jeg tirsdag. Så skal jeg samle den her reol her. Sådan der. Sådan lavet. Så har jeg bare endnu en. Så har robotstolsen været inde, og se hvor flot det blev. Så er det helt klar. Jeg har mine produkter herover, og så har jeg min pakning herover. Jeg er så glad, og jeg har også allerede fået pakket en pakke, der skal sendes afsted i morgen. Hvad siger du så, Nemo? Du er spændt? Er du klar til at gå i seng? Klokken over 12. Sikke en væg. Nå, jeg tænker, jeg vil gå i seng nu, jeg skal lige have min krigsmaling her af. Og så vil jeg gå i seng, og så når jeg vågner om og sidder, så vil jeg lige redigere noget video og se, hvor meget af det her jeg kan bruge, hvor meget jeg ikke kan bruge. Det bliver lidt spændende, hva' Nemo? Du er allerede klar til at gå i seng. Hvor du gør dig til? Gør du dig til? Kan du sige farvel? Nå, ved du hvad, så vil jeg sige farvel. Og tusind tak, fordi I gad se med. Jeg håber, at I nød min første dag lige så meget, jeg gjorde. Jeg har nydt det. Jeg har haft en rigtig god dag. Jeg er rigtig glad for mine gaver. De er fantastiske, altså virkelig. Tusind tak til alle sammen, og håber, at I vil tjekke Instagram, Snapchat og subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Tryk på klokken, hvis I ikke allerede gør det, og så må I virkelig passe på jer selv og passe på hinanden og glædelig jul sammen. Hej.